Seriøsblok her sammen med... Søg på tilmelding til weekend. Magnus. Og så finder jeg for eksempel, hun er underlig. Til det spil, og jeg eller i den der tilmeldingsformel. Jeg er for god, jeg er alt for god i engelsk. Klar den bedste hvad? Hun tilmelder sig... Klar. Så har jeg her, at jeg har... Min farmor også Jeg er faktisk bedre end mig. Og min farmor også englænder, så det forklarer måske de gode sprog. Jeg geninviteret hende også til det. Men når hun så... Ja, det er Counter-Strike Source. Og jeg var rimelig tæt på at tæve dig. Ej, det var du sådan set ikke. De er ikke hvide. Altså, har jeg skrevet til hende der? Ja, jeg er råd til gangen. Og hvad har jeg skrevet Jay. til? Og hvad har hun svaret? Jail. Og det er Counter-Strike Source. Og ja. Nej. Hey, hold lige stemmen lidt nede. Vi sidder kun en meter fra hinanden. Headshot. At søgefunktionerne, de kræver lige, at alt er synket på plads og sådan noget. Og det er de computer. Vi spiller på max, så vi kan ikke optage med fraps. Hvis vi kunne optage med fraps, så havde vi gjort det. Før det ville have været rullet igennem. Og jeg vil sige, at jeg er 99,99% bedre. Eller måske 100% bedre end Magnus. Det er derfor, jeg lige lavede headshot på ham, når han stod op på den der kasse, ikke? Jeg er i tvivl om hende her, Lena Hvid. Ja. Om hun er tilmeldt, og hun har svaret på det, jeg har skrevet til hende, og jeg har jo ikke se noget. Og det må jeg jo i ugen op til. Jeg kan bare sige nogle navne, så finder jeg ud af, hvad og vi filmer på Magnus' iPhone. Du var ikke tvivl om hende, der kendte lidt. iPhone. Jo, hende har jeg sådan der gang. Vi oplever til min computer, og så putter vi den i. Headshots. Jeg brugte kun 2 skud. Jeg ved ikke helt hvorfor. Det var lidt spild af skud. Det var et skud, der gik til spil. Så er der Henriette Det er for slemt. Selvom jeg får skud bagefter. Vent lige, okay? Jeg har skrevet til hende flere gange. Jeg venter. Det er en af mine klienter, og hun er sådan her. Jeg har også fået Fuldstændig flapsekap. det er jeg faktisk ikke der. Okay, jeg giver dig en chance. Nu kan jeg lige se på min skærm. Det er da meget flot. Hvad er det her for noget? Det er et batteri. Ja. Nu håber jeg bare, I kan se, fordi at kameraet er ikke indstillet godt. Og så er der jo alle dem der for din gratis weekend, som vi... Det er en som er Rosendal, som nu jeg har fået en mailadresse på. Ja. Måske. Masser har sendt sin kontrakt. Ja. Jan Thierry, ham skal vi ikke regne med. Nej. Tine Jønsson. Ja. Og hun er vel også snart kontraktmålen. Ja. Og Louise Rønde. Ja. Jens K. Sørensen. Charlotte Flensborg. Ja. Charlotte. Kom frem, eller jeg sætter på den. Nej, lad du være. Så har jeg geninviteret en, jeg er hen ved din base, som havde meldt sig til november. Ja. Og nu går du selvfølgelig igen. Du har ingen anelse. Det gør jeg. Du har ingen anelse om, hvor jeg er. Prøv at kigge i spejlet. Dammit. Kan man se? Ja. Og du fine lille skærm. Du skærmer? Nej, jeg kigger ind i noget glas, og så skærmer glasset. Det der står i at skærme, hvis du kan se din skærm. Er det ikke det? Nå, okay. Jeg tror nu mere, at jeg skal holde øje med min egen. Selvfølgelig. I kill him. Der er ikke nogen grund til at lyve, Magnus. Vent lige, jeg køber. Nu gør jeg ikke. Du har sikkert købt sådan en, den der mega dårlige gun. Hov, jeg har da glemt at købe armor. Nå, nej, jeg har jo ikke brug for armor. Det har jeg jo tænkt mig sikkert. Se, det har jeg jo ikke. Du skød mig 0. Den her, den hedder Ambush Tjever Magnus. Counter-Strike Source. Den hedder Counter-Strike Source med Hampus og Magnus. Magnus fortæller Hampus. Okay.
Jeg ved bare, at du dræber mig én gang. Ja, Eller også dræber du ikke mig én gang. det gør jeg ikke. Fordi du har mega lidt liv tilbage. Ja, så skal den selvfølgelig lave. Det skal jeg også. Hallo. Tak. Nej, jeg skulle bare tage kniven der jeg løb hen til. Jeg havde 72 liv tilbage. Og jeg havde 0. Nej, så var det ikke god. Jeg havde 0. Det var faktisk mega god. Ja. Jeg kan også have set, at gisp, nej, har jeg glemt. Der er jo sådan noget. Jeg nakker dig. Jeg nakker dig. Nej, jeg vidste det ikke. Det er første gang. Er det ikke sejt, man kan det? Så du får jeg ramt. Ja, i dalen. Jeg håber at se dig til gratis weekend den 22. og 23. Okay, hvad med at vi tager den her gun og lidt armor. Ja. Den her gun er rigtig god, bare så jeg lige ved det. Jeg har nakket ham rigtig mange gange med den, men det er den, der ligger på anden plads. Det... Hvad? Skud. Hvordan det? Når du er så dårlig, har du lavet headshot på mig 2 gange i træk. It was not funny. It was so bad. Jeg tror bare, vi kalder den på Counter-Strike Source. Ja, det er også det, jeg sagde. Counter-Strike Source med Hampus og Jeppe. Magnus Jeppesen. Hvordan kan jeg lave headshot på dig, når jeg skyder dig i maven? En gang, jeg skød ellers på benet, selvfølgelig. Var det bare et headshot. Jeg er død 2 gange, og han er død 8. Men det er fordi, at serveren restartede, og der havde jeg nakket ham sådan cirka 60 gange, og han havde nakket, de altså ikke. og han havde nakket sådan mig cirka 9 gange. Nu er de ikke nu. Nå, gør de det? Det behøver de jo, når de ved, at nakker. Nej, så kaster jeg en granat. Jeg døde af det, men det var mig, der vandt. Ja, men hvor var det sejt. Jeg døde, men det var mig, der vandt. Det var faktisk ret godt lavet, det der egentlig. Af mig? Ja, det var det sgu. Yay! For første gang. Ja. Bare rimelig mange gange. Er 11 gange meget, synes du? I forhold til... 200. Over 200 gange med dig. Nej. Det er det hele taget. Nej, hvis jeg ikke havde haft en pistol der, så havde jeg altså klaret den. Nej, det havde du sådan set ikke, fordi jeg havde kun mistet 8 liv. Måske fordi jeg... Vent lige, jeg køber. Okay. Men jeg ved ikke, om hende der Lena Hvid... Vi går bare alligevel. Jeg husker, hun var... Det hørte jeg godt. Ja. Så er der 5 tilmeldte, og så er der dig. Ja. Så er der 6. Okay, jeg venter. Og måske... Selvom du kommer. 7. Hvor venter du? Du ved det, ikke? Og altså... Der er jo egentlig ikke Jeg har set dig. Der er jo tid endnu. Jeg har set dig. Jeg mistede ikke noget liv. Nej, det er fordi, kommet til at skyde ind i væggen. Det er sjovt. Skriv et par artikler inde på Facebook-siden. Nu trykker vi lige på det. Følg mig. Kan du se, der står følg mig i chatten? Ved du hvad, den tror jeg ikke på. Nu køber jeg ikke mere. Burde du heller ikke gøre, egentlig. Hvorfor har jeg så dræbt dig et par gange? Det ved jeg da ikke. Du har sgu da lige købt noget. Prøv lige at følge den her. Du gemmer dig. Her, op fra den øverste der, hvor der fucking står der. Aha. Det er... Nej, du var ikke engang død. Helt til. Jeg sagde, fordi jeg troede, du var død. Hvordan må du Jeg havde 76 liv tilbage. Det er lidt større. Hvordan må du overhovedet filme mig? Og så siger jeg, ja tak, tommesætte. Ja. Altså, Men det har jeg lige kigget på. Kigger lige igen. Ja, det gør den. Du kan skærme det lidt nede. Nej, men jeg gør det ikke. Blæh! Headshot!
Helt her. Jeg tror, vi skal stoppe. Det skal vi ikke. For jeg har dobbeltpistol. Og det er godt at have dobbeltpistol. Får du dobbeltpistol? Jeg køber dobbeltpistol. Hvad har du købt? Okay, jeg køber. Hvad lige jeg køber? Pistoler, okay. Du køber. Okay. Jeg er lidt ligeglad. Fordi nu skyder jeg nu med dig. Ej, lad nu være. Yeah. Lad nu være. Jeg køber okay, vel? Jeg tror ikke, jeg har en eneste chance. Jeg har købt et haglgevær. Ej, du har ikke nogen chance med shotgun mod den her. Du må På godt. afstand. Jeg har købt et haglgevær. Ja, det er det samme. Se, hvad er grunden til det? Jeg har 64 liv tilbage, ikke? Ej, det er dejligt at være. Den er jo ikke engang varm. Skal vi snart spille med bombe? Nej. Faktisk hedder den her mode Plant the Bomb. Hvis du planter bomben, ikke? Men jeg planter ikke bomben. Det er sjovere at drikke. Jeg har faktisk også strabt dig. Det er sjovere at drikke. Så er det lige der. Ej, så har jeg ikke engang set dig, mand. Nu stopper vi den video. Der er blod på væggen i lagervis. Nu stopper vi den video. Nej, vi gør. Jeg gider seriøst ikke holde den video mere. Okay. 16 gange har jeg nakket ham indtil videre. Han har nakket mig 3. Woohoo! Nu er det helt på, hvad jeg sagde, vel? 2 gange af dem var med headshots. Måske alle 3, men det ved man ikke. Headshot! Hvordan bliver der headshot? Ja, nu stopper vi videoen. Nu Okay. er den for lang. Bye bye. Nej. Bye bye. Bye bye.